Og der kan I se, de er ikke døde. Der er liv i dem. Det er meget afstressende at flyve med brevduer, selvom man er spændt, om man nu har vundet. Og når man så får en due hjem, og så ringer til en af kammeraterne og siger, hvad så, har du også fået en due hjem? Nej, det er ikke nu. Nå, men det har jeg, og det er fedt. Så er man jo pludselig en vinder måske. Og det var en vinder, jeg havde. Sektionsvinder, det er meget fornemt at få sådan en. Alle flyvende med brevduer, det er konkurrence. På nær når vi træner, så er det selvstændige træninger, og vi kører forskellige steder hen alle sammen. De er ikke så glade for jer der, dem er der mange tilbage af, så de får nogle majs. Duerne skal ikke være fede her om vinteren, hvor de går inde, så der får de noget meget, noget smalkost, kan man sige, ikke? Og så om sommeren, når de virkelig skal ud og arbejde, så får de noget med nogle proteiner i, så de har energi til at kan flyve. Jamen, som regel tager man alle duerne, og så har man gerne en 5-6 kurve. Jeg har nogle større kurve også, ikke? Men sådan en som det der kan være en 5-7 duer i. Og så er det bare over i bilen, og så kører vi 40 km væk, og så slipper vi dem der, og så går der 10 minutter, så er de hjemme igen. Man kan ikke selv nå at komme hjem så hurtigt, som de flyver. Normal hastighed på en brevdue er ca. 1200 meter i minuttet. Så det går rimelig stærkt. Og nu er vi så kørt ca. 40 km væk, og så skal vi bare finde et rigtig godt sted at slippe dem. Så flyver de hjem. Jeg har 80 brevduer, og overskuddet, det smager godt med persille i røven.